lille, mellem og kæmpe stor. Hele Kawaii Numse-familien er nu samlet inde på robinsamse.dk. Vi er også med et helt nyt brætspil, der hedder Subscribe, sammen med en masse andre YouTubere. Det kan du også finde inde på robinsamse.dk. Godmorgen, folkens. Velkommen til en lidt speciel vlog, fordi vi skal ud og røre den røde løber i dag, for vi skal til Simba-prisen, fordi vi er jo nomineret. Men hvis vi ikke var nomineret, har vi alligevel taget afsted, fordi det er hyggeligt at møde folk og sådan noget. Så den her dag kommer til at stå på i dag. I får lov til at følge vores meget simple liv med, hvordan det er, vi forbereder os til Simba-prisen. Så jeg håber, I har lyst til at følge med og sidde med en kop te og bare chill, mens vi bare gør os klar. Klokken, den er snart et lige nu. Nu står den bare på middagsmad. Og Robin også op. På vores køkkenbord. Ja, det er nice. Det er dejligt at have. Med det er dejligt. Klamme fødder, der er på vores køkkenbord, hvor jeg normalt laver mad. Vores kat er på køkkenbordet normalt. Men deres porter, det er regnbuer. De er blomster. Sig det, så når man ligger sig i sengen, og man kan mærke, at der ligger en hel sandkasse i en seng. Sådan lidt, Det er kærlighed. Vi skal til Simba-prisen i dag. Som Sam allerede har sagt. Det har jeg allerede sagt. Så vi er allerede klar. Det er det vores, hvordan vurderer I vores Simba-prisen outfit? Ej, vi har lidt mere fængsel, tror jeg. Det får jeg lov at se Sam, senere. Sam, jeg er tvunget til at købe sko også. Er det det værste? Ja, det er sko, jeg aldrig kommer til at bruge til andet gang. Okay, jeg ved ikke med jer, men jeg nægter at lade Robin gå i Skechers-sko, når vi skal gå på den røde løber. Hvorfor ikke? Fordi du fornærmer den røde løb, du fornærmer gulvtæppet. Tid til noget mad. Godt, så vi er jo allerede nået til middagsmaden, så jeg tænker, noget der måske skulle holde mig mæt i et godt stykke tid. Vi har rest af ris, vi har noget ovenkylling, og så tænker jeg på at spise det sammen med de der Korean Flakes ting, I kan få lov til at se dem her bagefter, og kimchi. Jeg tænker, det nok skal holde mig sådan okay med ris med kylling. Kimchi, hjemmelavet endda. Seaweed, so good. Vi har en seaweed her. En lille bitte smule rig. Og så har vi også kimchien her. Jeg kommer til at lugte af kimchi. Og jeg er så ligeglad, for jeg elsker det. Det smager så godt. Vi sidder lige nu og snakker om, at vi skal huske at sørge for at spise rigtig godt her hjemmefra. Fordi det er det, vi går mest op i, det er. Vi skal spise, fordi vi ved ikke, om vi får mad derovre. Ruller. Der er også masser af hot wings. Altså, der er også pølsehorn. Det er meget, som du har en personlig favorit. Altså, der er også pølsehorn. Mens jeg skal i gang med at finde ud af, hvad mad det er, han skal have, så tænker jeg på at putte neglelak på mig selv. Og så synes jeg, det kunne være sjovt at så snakke om vores predictions med. Det kan være, at vi næsten skal lave et bingo card til Simba-prisen. Åh, nej! Popcorn, der bliver brændt. Forhåbentlig ikke. Hvad skal vi ellers have på bingo cardet? Nogen kommer til at græde på scenen, når de har vundet en nominering. Ja. Men det er sødt nok, det er sødt. Jeg kan godt se mig selv gøre det. Dans på Dans på scenen, ja. Ja, som I kan nævne et. At de skal have et barn med. Baloo kommer også med en sketch. Slag. Bro Kasper bliver sur på scenen. Det kunne ellers være sjovt. Der er ikke nok mad. Jeg går meget op i min mad, kan I høre? Det tror jeg allerede, du skal regne med. Hvorfor skal vi ikke med til efterfest-spørgsmålet? Jeg predikter, at vi vinder Simba-prisen. Det er enten os, hele eller... Hele Simba-prisen, hva'? Ja, vi vinder det hele, ej, simpelthen. Du ved, fisk, vi vinder alt. Fisk, det er enten os, eller en af de andre fire, der er nomineret. Meget mindful neglelak. Very demure neglelak. Harald Nyborg neglelak er stadig en af mine favoritter. Okay, guys, I skal bestemme, hvad for nogle sokker Robin skal have på. På det her tidspunkt, den her video er uploadet, så er sokkerne valgt. Jeg skal ikke tage dem på! Jeg har ikke brugt med nogle af de nye. Money! Jeg ser jo lige nogle helt million, ikke? Jeg kunne også godt have Kawaii Numse-sokker. Ej, det vil også være cute. De vil bringe held. No. Har du ikke? Jeg har også Robin-sokker. Hvor er dine Sammy-sokker? Så kunne du have mig på. Jeg tror, jeg kommer til at ødelægge dem med tiden. Det er også hotdoggen. Bilteam-hotdoggen. De kan altså også noget. Vi har squirtet, som er totalt ødelagt. Bulbasaur. Vi har også Pikachu. Jeg synes, du skal have de her. Skal jeg have Marley Socks on? Jeg tror, de er nok de mest, hvad kan man sige, neutrale til dit outfit. Money. Money. Vi laver sådan en cringe, hvor vi drejer rundt. Okay. 1, 2, 3. Jeg hoppede, det kunne du ikke. Okay, er vi klar? Skal vi hoppe eller ikke? Vi drejer bare rundt. Okay, vi skal gøre det samtidig. Okay. 1, 2, 3. Okay. Ja, det var lidt hurtigt sødet. Okay. 3, 2, 1.
står vi lige pludselig her. Helt for mange folk. Allerede overvældende. Nej, det er VIP-indgangen. Det er så mange, der er herovre. Allerede var uden for os, hvor mange der er. Der er vildt mange folk. Sejren i dag til det vidste med skulderklap er været nomineret. Vi er simpelthen tilbage fra simpelprisen. Vi er simpelthen hjemme igen. Vi har fået børstet tænderne, det er blevet en ny dag. Og sovet rigtig længe. Det sovet var, rigtig længe. Der er man også virkelig brug for efter sådan en lang dag der. Og vi tænker egentlig bare på at jappe lidt med jer om, hvordan det har været med hele det her års simpeprisen. Ja, fordi det er I sikkert nysgerrige om. Og som I nok har bemærket, så er det klassisk også, at vi laver en hel vlog, og så viser vi dårligt nok noget derfra. Der er som altid, men undervurderer altid, hvor sindssygt meget der er at se til. Hvor mange kunne ligaer, man møder, hvor mange man ikke har snakket med i rigtig lang tid. Hvor mange man ville ønske, man lige kunne snakke lidt mere med. Okay, lad os starte med det første. Det er, at vi ankommer, og så er der den her røde løber her. Og det er sådan synd, fordi man får sådan lidt dårlig samvittighed. Altså, fordi jeg hader virkelig. Vi havde en aftale med Simpaprisen om, at vi skulle over og være med i deres pre-show. Og det er at vi havde, like, så var der 7 minutter, før vi ankommer til den røde løber, til at vi skal være derovre. Så det var virkelig sådan en, nå, vi bliver selv løbe igennem den røde løber. Og det hader jeg virkelig, fordi man så dårligt over det. Men alligevel får man lidt dårligt samvittighed over, at man ligesom blev nødt til at skynde sig forbi dem. Det var sådan et, Til gengæld var det rigtig rart, at til allersidst, der var der nogen, der fra den røde løber kom over til os til allersidst. Og det var mega dejligt. Det fik man det lidt bedre. Er det sådan, der er et par stykker af dem, jeg faktisk genkender derfra. Det var dejligt. Så var der noget pressebillede, men også lige ville nå at lige få taget nogle fine billeder. Fordi det er jo ikke så tit, man er i fin kjole, you know? Ja, det var meget fint tøj, vi havde på lige pludselig. Det er jo ikke, normalt, at vi har det. Ja, præcis. Kan du ikke det, når man tænker, at det er det fineste tøj, man har? Altså noget af det dyreste, man har købt til sig selv, så det har også bare at holde godt. Der var også mega god laksesandwich, siger det bare. Smagte mega godt. Okay, nu skal I lige hjælpe mig. Stracciatella. Der var sådan en laksesandwich, og det var laks og stracciatella. Hvis du spørger mig, så er stracciatella, det er noget, du propper i. Så jeg forstår ikke helt, hvad det var. Så vi sådan lidt, er det en københavner-ting? Ja, er det bare en ting, at man har stracciatella i sin københavner-sandwich? At det var legit det, der stod på sandwichen. Ja, ja. Udover det, så var tiden så ved at være, at vi skulle ind til scenen. Så kommer vi så ned, og vi skulle være så basically foran scenen. Vi var jo nomineret, fordi I havde stemt på os. Så kommer vi så derned, og så finder vi vores bord, og så indser vi, nej, vi er placeret bogstaveligt talt i midten. Vi sad så midten, som du overhovedet kunne komme, og det værste var, at vi stod der det sted, hvor at jeg som I kan stå så mange gange, så jeg ved ikke, hvor mange gange vi har været med i livestreamen. Og det er virkelig sådan, hvor bare sådan, ikke se dum ud, ikke lige når du keder dig, du må ikke tage din mobil, du ved, der går bare så mange tanker i tanken om, okay, vi er i midten af det hele. Bare smil, bare se glad ud. Det var rigtig hyggeligt. Jeg synes faktisk egentlig, de har oppet sig med selve showet. Det eneste, jeg synes, det var måske lige lovligt langt. Jeg tror, det var annonceret, at det skulle tage 2 timer, og så tog det sådan lidt. Hold da op. Ja. Man måske godt kålet arrangementet lidt ned, men jeg synes faktisk, det var rigtig hyggeligt ellers. I ser også at være så tæt på. Altså, jeg synes, det var mega fedt at være tæt på. Der er slet ikke noget ved det. Og så, som I så også godt kunne se, så kom vi selvfølgelig ikke med det der års sejre. Men vi fik alligevel nogle små sejre i løbet af aftenen, som jeg synes var totalt meget det værd. For det første allerede at blive nomineret, synes jeg allerede en sejr i sig selv. Ja. Trods for, at vi ikke engang sådan har, vi har faktisk dog nok spurgt jer. Vi har ikke engang spurgt om at blive nomineret. Det var faktisk bare jer, der har valgt, at I synes, at vi skulle gøre det. Og det synes jeg er mega fedt. Ja, så var der også lidt senere, hvor at vinderen af Upcoming Creator, som så var Nomia Loke, der så namedroppede også på scenen, der hvor de fik deres præmie. Ja, det var de namedroppede 3 YouTubere, og vi var en af dem, som dem, som de kom for at se til guldtuben. Yeah. Og de kom for at få autografer og billeder i sådan et, det var så wholesome. Det var lidt win. Også bare generelt at se nogle af de andre sådan, også TikTok creators specielt, synes
teenager, der også kommer over til en og sådan, vi så jer, da vi var små. Bare ja, og, det, og nogle gange så er det forbløffende, hvem det er, der kommer forbi og siger præcis. Det. Åh, det havde jeg ikke regnet med, faktisk. Nej, overhovedet ikke. Og det, altså, det varmer ens hjert hver gang. Vi kom så selvfølgelig ikke med en sejr, men vi fik heldigvis noget andet med. De har låg på bordet ved alle bordene til de nominerede. Det er en Robert Samse faktisk Kondi. Og det var mega fedt, fordi vi gik sådan og ledte efter dem, fordi alle navne, de var placeret på bordene. Så det var sådan der til sidst, der hvor det hele var slut, der var vi sådan, hvor er vores flaske? Hvor er vores flaske? Den er ikke på vores bord. Og så kom Maria så med den sådan, jeg har fundet den! Sådan, ja! Den skal vi have med hjem! Så den kommer til at pynte i huset. Den er fed. Den er skør i bold. Der var også noget afterparty og sådan men, noget. Men der var det allerede annonceret, at det ville være en natklub. Så det, hvis det var det afterparty, der var at gå rundt bare og hyggesnakke og sådan noget der, og mingle på den måde, sådan, åh ja, men det snart det bliver høj musik og natklub. Så. Men ellers rigtig, rigtig hyggeligt. Og også tillykke til alle vennerne. Ja. Det er en flot præmie, jeg har fået, vil jeg sige. Ja, ja, ja. Det var sådan, kunne man, flot, kunne man da godt have haft over sig, altså, det var da meget fint. Det var da meget fint. Ej, ellers så synes jeg faktisk, det var gået rigtig, rigtig godt. Det er alligevel sjovt at se, hvor meget forskel der er fra det første arrangement i 2023 til nu her. Det er altid det der, man skal sidde og overgå sig selv så mange gange, ikke? Det er ikke nemt. Jeg går for, som at der er lagt utrolig meget arbejde i det. Jeg synes også, det var en lidt sød detalje, der hvor at vi så ikke vandt. Jeg kan også se, at jeg har fået sådan besked fra min mor, der også bare var sådan, hvorfor har du købt sådan en pæn kjole, og så vinder du ikke engang? Gider vi ikke se mere? Det var sjovt at være med til. Ja, yeah. Det var rigtig hyggeligt ellers. Jeg synes, der har været en masse små sejre ind imellem for os, så vi er meget glade. Ja, yeah. Ellers vil vi ellers bare sige til jer, der havde stemt på os, super mange tak for det. Det er tusind tak. Det er mega sødt af jer, at gøre det. Så sødt af jer. En ting, jeg ikke virkelig ikke kan lide med sådan nogle konkurrencer, jeg kan ikke lide, at man skal råbe og skrige om, at man skal stemmes på. Og jeg synes, det er så fedt, at vi ikke har gjort det. Og alligevel, så har I faktisk stemt på os til at blive nomineret. Det synes jeg mega. Men nu vil jeg rigtig gerne slappe af i dag. Vi har lavet alt muligt andet. Det er ikke CV-prisen relateret. Det ser jeg også. Det har vi også lavet blog med. Ja, så hvis I er interesseret i at finde ud af, hvad det er, vi har gået og brugt næsten en over en uge på herhjemme, så er det projekt Nørdehjem, I skal se. Det kommer også rigtig snart. Der har vi det. Ja, vi har en del ting. Ja. Selvfølgelig, det var svært at optage derovre. Det er det altid, når det er sådan nogle store arrangementer. Man sidder og har en plan i hovedet om, hvordan det er, man skal optage det hele, og hvornår man skal tage kameraet frem. Men når man først er derovre, man kan slet ikke overskue. Men jeg håber ellers, I har nyt og jab i stedet. Det er der måske også nogle, der godt kan lide, hvor vi bare sidder og hyggesnakker omkring et eller andet. Jeg håber i hvert fald, at I har kunne lide det. Og hvis I har, så glem ikke at like den her video. Og subscribe til Robin og Sammy-kanalen. Vi er snart på 80.000 på den her kanal nu. Ja, vi skal have den op på 100.000. Altså, vi skal jo nok på 100, ved godt. Det er lidt meget at spørge om, ikke? Men altså, jeg synes også 80, det er jeg også rigtig glad for. Folkens, vi vil sige rigtig mange tak for det var, at I så med derude. Og ja, bye bye!